Hej, jeg vil nu vise dig en række tips og tricks til, hvordan du får endnu mere glæde af din Monta-app. Du vil blandt andet holde øje med, hvad det koster at gennemføre en opladning, hvis du kobler elprisen til din konto. Og nu vil jeg vise dig, hvordan du gør. Gå ind under indsigter og klik på angiv elomkostninger. Vælg spotpris, da du hos Go Energi har en variabel pris. Du vælger det netområde, du bor i. Er du i tvivl om, hvilket netområde du bor i, kan du google, hvilket netselskab du har. Gå til avancerede indstillinger og indtast herefter 0,22, hvis det er, at du ønsker at se en pris efter at afgiftsrefusionen er trukket fra. 0,22 de dækker spottillæg hos Go Energi på 5 øre. De dækker transportomkostninger til Energinet, og de dækker den 1 øre i elafgift, som du stadig skal betale, inklusive moms. Vælg herefter gem, og så sig ja til, at den må virke med tilbagevirkende kraft. Så kan du nu se, hvor meget det cirka koster at oplade din elbil. Hvis du får gæster, som skal låne din ladeboks, så kan det sagtens lade sig gøre, også uden at deres bil er koblet på kontoen. Gå ind under lader, vælg din ladeboks og klik på oplad nu. Under lademængde klikker du på kilowatt og kontinuerlig opladning og trykker på gem. Swipe for at starte. Nu starter opladningen, og den stopper først, når bilen stopper med at modtage strøm. Ønsker du ikke at benytte dig af Smart Charge eller oplade nu, men bare at lade, når du sætter stikket i, så kan det også lade sig gøre med Monta. Gå ind på din ladeboks, klik på de 3 prikker i hjørnet, klik på indstillinger, gå ned under adgangsindstillinger, klik på privat og vælg herefter aktivere autostart. Du skal deaktivere Smart Charge og klik herefter gem ændringer. Nu vil ladeboksen starte lige så snart du sætter stikket i din bil. Ønsker du at gøre din ladeboks offentligt tilgængelig, så kan du også gøre det, og du bestemmer, hvilken pris, der skal opkræves for opladning. Monta tager et fee i forhold til at tilbyde den her funktionalitet. Du kan se på deres hjemmeside, hvad det koster. Klik på din ladeboks, vælg de 3 prikker i hjørnet, gå på indstillinger, klik på adgangsindstillinger, og herefter klikker du på offentlig. Du skal nu indtaste en pris. Du kan indtaste, om den kun skal være offentlig i et bestemt tidsrum. Du kan vælge, om der er et kabel til rådighed, og om du ønsker at kunne modtage chatbeskeder fra brugere af din ladeboks. Og herefter så klikker du på sæt offentlig. Nu vil andre kunne lade på din ladeboks til den pris, du har defineret. Oplever du problemer med Smart Charge, for eksempel at den stopper før tid, så kontroller, at appen stadig har på forbindelse til din bil. Gå på mig, klik på din bil, og så kontroller om under bilintegration, at der står tilsluttet. Hvis det ikke er tilfældet, så prøv at tilslutte din bil en gang til. Ønsker du at dele din ladeboks med andre, kan du klikke på dit team, vælg dit teamnavn, administrere team, og herinde klikker du på invitere medlem, og nu kan du enten invitere et medlem via e-mail eller via telefon, og så afslutte med send invitation. På den måde kan andre i din husstand få adgang til din ladeboks. Skal du ud og lade i det offentlige rum, så klik på kort. Vælg den ladeboks, du ønsker at benytte. Klik på den ladeboks, du holder ved, og så klik herefter på gå til betaling. Du har nu flere muligheder for at vælge betalingsmiddel. Du kan betale med MobilePay, du kan betale med Apple Pay, kreditkort, og du kan også vælge at overføre nogle penge til dit wallet. Swipe herefter for at starte opladning.
Ønsker du at benytte en brik til din Monta-konto, så klik på mig, klik på personlig wallet, scroll en lille smule ned på siden, ud for ladebrik er der et lille rødt plus, klik på plusset og tilføj en ladebrik. Du har nu tilføjet en ladebrik til din personlige wallet. Du kan også vælge at tilføje en ladebrik til din team wallet. Det gør du på samme måde. Gå på lader, på Teams, vælg dit team, klik på team wallet, scroll en lille smule ned på siden og tilføj en ladebrik. Har du brug for yderligere hjælp til din Monta-app, så har du som kunde hos Go Energi adgang til telefonsupport direkte hos Monta. Klik på din ladeboks, vælg spørgsmålstegnet i højre hjørne, og her fremgår telefonnummeret til Monta Support. Har du spørgsmål til Monta-appen, til din elafregning eller til din ladeboks, så er du altid velkommen til at kontakte os på 87 11 3400.